Jeg kommer fra et sted, hvor ingen viser kærlighed. Et sted, hvor der ikke findes barmhjertighed. Jeg kommer fra et sted, hvor alle jagter. Et sted, hvor du knokler. Altså, det er jo lidt tungt, det vi skal i dag. Ja, det er også ligesom, det er ligesom gammeldags, forstår du? Ja. Så ligesom, man kommer til at se gamle ting. Vi kommer til at få noget ud af det, selvom det kommer til at blive kedeligt. Altså, man kan sige sådan her, hvor mange af unge på jeres alder, der tror, at Ishøj startede, da deres bedstefar kom til. Ikke? Ja. Og det er jo måske det, vi skal høre lidt om i dag. Var der noget forud for dengang Ishøj blev bygget som en by? Ikke? Ja. Kender til konsekvenser. Og jeg jagter stadig parter. Og det man kan se her, man har fundet ham her. Man har fundet ham i en grav. Han har ligget i en trækiste i Torslund nede på fodboldbanen på en skole, der lå dernede. Den lukkede den skole og flyttede om i Ishøj. Så gravede arkeologerne ud, og så fandt de den her fyrstegrav. Og rundt om den var der så 29 der var 29 andre grave med kvinder og børn og andre. Så han var ligesom centrum på en kirkegård for et jernaldersamfund, altså en slags en jernalderlandsby. Og det før var... Han var ikke eneste. Der var 29 år. Nej, han har været høvding. Okay. Så er det ud derfra. Vågn op med tanken om de flue, stikker hånden under bunkribber i elefanthugen. Og så er det urjagt din netto. Kun kærlighed til din hero. Stoler ikke på nogen, så de pakker revolver. Slanger her omkring, så de slap på og popper. De alle har i de gode tider, men lige så snart det regner, er de kun de få, der er tilbage. Ali, vil du forklare lidt om, hvad du føler, du har Jeg har for eksempel lært meget mere om Ishøjs fortid. For eksempel, at jeg vidste ikke, at Ishøj strand, det var en kunstig strand. Og arken, den blev placeret på grund af Anker Jørgensen. Hvad var det, han hed? Anker Jørgensen. Ja, det var det. Ja. Var det andet, du fik ud af det? Nej. Men var det meget kedeligt, synes du? Nej, det var fint nok. Hvad med dig, Samet? Jeg har præcis hørt det samme, og så har jeg aldrig vidst, at der var guld i gamle tider. Altså ægte guld, ikke? Ja. Men det var hyggeligt nok, og vi fik lært mange ting. Hvad med dig, Baffen? Ja, altså som sagt, vi fik lært rigtig meget, hvordan det var i Ishøj i gamle dage, og hvordan planen blev bygget, og hvordan vi fik, altså før i tiden var der ikke S-tog i Ishøj, der skulle man tage bussen for eksempel til Vandsbæk, og så hvis man arbejdede inde i byen eller sådan noget, så skulle man tage til Vandsbæk med en bus, og så kunne man komme ind til arbejde derfra med SU, for vi havde ikke noget, der hed SU. Det blev først bygget i noget med 70'erne, tror jeg. 80'erne. 76. Også det der med, at hvor meget befolkningstallet steg. Ja, det steg for hvert år næsten. Altså, og den tredoblede på 5-6 år, det er, ikke? Nået til et punkt, hvor jeg ikke giver en fuck. Vil have det sådan her, til den dag jeg siger op. Og bare rappe derudad til den dag jeg giver op. Vi bedre med tekster og rykke, jeg giver op. For de siger græsset ved grønner. På den anden side, shit det kun er min drøm over. Dårlig film, det går ned. Har oplevet en masse på grund af min hudfarve. Som om jeg kommer til landet for at knulle grav. Prøv bare at holde mig oppe. Derfor rap noget, der ikke må stoppe. Plejer min teknik, så I kan se den vokse. End at bokse med de ting, som jeg slås med. Føler mig som et tosset, derfor jeg bliver nødt til at boste. Hvorfor kan I fucking se det? Det er 100% hiphop eneste gang jeg står på en scene. Ramme bricks er dope, ja det vil jeg mene. I stedet for at vende sødt hjemme stene. I dag med gruppen, der har vi været inde her på Frederiksberg, hvor vi skulle se et teaterstykke, der hedder Hvad er dansk? Det er faktisk prøven, den her. Så det her, vores publikum var med som prøvepublikum. Men det der så sker i løbet af kvarterets tid, hvor de har spillet, så kommer der en over og faktisk bryder stykket. Fordi at der bliver fundet ud af, at der faktisk er en her fra Ishøj, som har været i konflikt med en af de skuespillere, der har været med, eller der er med nu her. Og de var ikke helt trygge ved, at vi var der. Så det er, og som vi sagde, prøv at drenge, det kan godt være, at I synes, det er lidt sjovt og sådan noget, men vi sagde fra start af, at vi skal holde os ærlige med alt det, vi optager. Så vi er ærlige, og det er også derfor, vi forklarer det. Derfor bliver vi faktisk nødt til at gå fra stykket af. Hvad synes I faktisk om det? Sammen, jeg vil gerne høre dig. Jeg synes, det var rigtig godt, fordi der ham der... Hvad er det nu? Ham der... Ricardo. Joes ven. Ja, Claudio. Der han sang en sang, og han fortalte om han fortalte lidt af sin livshistorie, ikke? Det var sådan lidt sørgeligt, og så var der også lidt... drama ved det, kan man sige, ikke? Men det var rigtig hyggeligt, og så begyndte han at synge, og så... Det var bare sådan. Han var rigtig...
himlen var dejlig blå. Jeg savner dengang vi tænkte klog. Dengang det ikke handlede om at være på. Jeg siger cheddar. Jeg synes, det her stykke var sgu fascinerende og virkelig rørende. Fordi der kommer mange følelser her på spil, ikke? Og jeg synes, det er virkelig modigt, at de stiller sig op og fortæller om deres liv og deres familie. Det synes jeg virkelig er fascinerende. Og det giver et kæmpe indblik på, hvordan de anden etniske har det her i det danske samfund. Sammen. Hvad er de forventninger til det her? Jeg vinder det hele, Rolle. Ja, det er ikke en konkurrence, vi er ude i. Ja, altså bare... Glæder du dig til det? Jeg glæder mig første gang jo. Ja. Glæder mig nede i vandet. Ligesom, du skal fange, ligesom fisken, står du? Stort på nogen, men vi lever for et liv. Så nyd dit liv, sørg for familie, min ven, og hold dig aktiv. Det var gode tider, ja. Det var gode tider, ja. Det var dengang vi var små. Dengang vi legede, mens himlen var dejlig blå. Det var gode tider, ja. Det var gode tider, ja. Det var dengang vi var små. Dengang vi legede, mens himlen var dejlig blå. Tænker tilbage på de dage, jeg var helt knas. Psykostanker i en juk, jeg var psykopat. God eftermiddag Danmark. Mit navn er Nana. Jeg sender live fra Israel. Jeg står her med Israels borgere, der til daglig cykler, der spørger til de forskellige institutioner. Er det ikke også rigtigt? Ja, præcis. Jeg har også Mille med i røret. Hallo Mille? Ja. Kan du høre mig, Mille? Det var lidt af en fiasko, det her. Ja. Hvorfor tror du, folk ikke gad i dag? Det er de får en station, hvor alle dem de kender kan se det jo. Og de flår sig selvfølgelig. Hvad tror du, de flår sig over? At de kører på den. At de går så aktiviteter. Okay, så de kan den blive for eksempel. Så folk vil... Så du tror, at de vil blive drillet, fordi de er med til noget? Ja. Hvad tror du, de vil blive drillet med? Typisk. I hvert fald stadig til aktiviteter. Okay. På Hatfield, det var jo lidt af et fiasko, det her. Ja, det var flot. Det var lidt flot. Men kan du prøve at forklare, hvad tror du, der sker i... Altså, hvad sker der i dit hoved? Hvad sker der i drengens hoved, når de siger fra til sådan noget her? Altså, fordi jeg kom ikke med, ikke også? Jeg skulle lige ordne nogle ting, men da jeg så dem på vejen, så blev jeg helt flov, og jeg så kun der var samme tilbage i gruppen. Jeg tænkte nok, de andre stod af, ligesom jeg ville stikke af. Så ja, det er rigtig flot, når det er ens egen by. Fordi Okay. for du ser folk på gaden, og de tænker sikkert, hvad laver de? Altså, det er sådan et chat, hvor I bare råber på gadestøv. Ja. Så kan vi konkludere i dag, at det der med, hvad andre synes om en inde i byen, det betyder noget. Det betyder ikke bare noget, det betyder rigtig meget. Ja, det betyder rigtig meget, især hvis det er ens egen by. Altså, jeg blev flov virkelig, jeg kunne stå der. Ja. Og så kommer vi i parkour. Elev? Hvad kommer du? Så Mashallah. skal lige være lidt... Jeg kan da blive overdrevet. Det er planen for i dag. Også lige der. Mashallah, wallah. Alle i udsigt. Altså med den her. Vi kylder. Marken, altså, det her sted, det er rigtig flot sted, ikke? Hvor der er alt muligt, hvor du kan træne, hvor du kan blive stor, hvor du har god mad her, og altså, du har så mange, der i hvert fald ikke noget, kan man sige. Du har god tøj der, ikke andet. Og det skulle selvfølgelig ikke, men ellers det er et rigtig flot sted, det var oplevet. Jeg kommer fra et sted, hvor ingen viser kærlighed. Et sted, hvor der ikke findes barmhjertighed. Jeg kommer fra et sted, hvor alle jagter. Et sted, hvor du knokler. Uden marker, stol kun på dig selv. Glem min partner, fordi jeg kun dine venner. Hvis det er penge, der snakker. For dagligdagen handler kun om penge. Ja, så er der ikke tid til at hænge. Man kan ikke stole på nogen. Pas på med hvem du hænger. For i sidste ende vil de alle give dig fingeren. Vi lever i en verden kun skabt til falske mennesker. Mennesker, der ikke kender til konsekvenser. Og jeg jagter stadig parter. Selvom jeg ved at rigtig har mig. Men jeg tager det som det kommer. For jeg prøver bare at fylde mine larmer. Pas på for de slanger, de snakker. Pas på for de ældre, de pakker.
Pas på min ven, for dagligdagen handler kun om parter. Pas på for de stranger, de snakker. Pas på for de ældre, de pakker. Pas på min ven, for dagligdagen handler kun om parter. 15 år gammel,